skal lige have håret lagt bagud, så han minder lidt mere om Crazy Frog. Der bliver klappet fra de konkurrerende hold. Han går efter de 40 point. Og Storgård, ja, Storgård var der. Jakob han går efter 40 point. Tør ikke sætte sig i hele butikken her. Måske lidt uventet. Aha. Så skal vi have Jakob i et rimelig god gap her. Medmindre han vælger at gå ned og sætte fra et andet sted. Og den sidder helt fint, Jakob. Det var 50 point, vi havde der, så starter ud med 40 og fik her 50. Og så tror jeg da også, at Jakob han går efter 50 mere, hvis jeg kender ham ret. Ja, fint op på boksen, skal vi have ham op over spidsen, hvis han vil lave 50. Og bedømmeren han er klar med skarpe øjne, ingen pedal, ingen bundplade, og rører spidsen. Ja, har fin kontakt her, og fin op på toppen og gaber den ud, sådan. Det var 50 point mere til Jakob Arn. Skal vi have ham ind og have ham til at vinde rundt. Der går vi efter her, Jakob. 40 eller 50 point, han står lige og overvejer det. Det er jo ikke for sjovt det her. Det er point til holdet. Ja, han går efter de sikre 40. Forhåbentlig sikre 40. Det er en giftig en, vi havde nede på enden. Vi så Jonas sætte den meget lav med baghjulet, men han har lige lidt ud i baglommen, så det gik alligevel. Og så vil Jakob umiddelbart sætte ud til, han går efter, vi ved ikke endnu, 40 eller 50 point. Vi skal lige have den her cykel væk hernede. Er det, hvem er det, cykel, der ligger her? Det der ligger lige et styr og stikker op i luft. Det er ikke så smart. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. Hold øje med pilene. Jakob han tager en lille snydelinje her. Haha, kan du se det frem? Der var en alternativ linje. Og det gav 50 point til Jakob. Et lille hul. Sådan, og det gav samlet 230 point til Jakob. 20 fra Max. Godt kørt, Jakob.